Dette er en pointøvelse med fokus på kommunikation. Den er bedst egnet til 3 eller 4 spillere. Træneren spiller et dybt lob ud, som netholdet løber ned og tager efter boldstus. Netmanden, som tager bolden, skal lytte efter sin marker, der fortæller, hvor på banen modstanderholdet befinder sig. Der øves med koderne tilbage, halvvejs eller fremme. Er modstanderholdet tilbage, spilles der en langsom dyb bold, og netholdet genindtager netpositionen. Er modstanderholdet halvvejs, forsøges der at spille ned i deres fødder, så de løfter bolden, og netholdet har chance for at genvinde nettet. Er modstanderholdet fremme, så kan der slås hårdt eller lob. Der spilles partier eller tiebreaks til 7 eller 10.